Det er bare den her fede dims her, mand. Det er en lille microcontroller, hvor du kan loade alverdens software ind på. Blandt andet for eksempel Commodore 64 kan du køre på den, alle dens programmer med videre. Og så er der også et lille SD-kort på den, så du kan loade programmerne på den. Der er så et VGA-stik til en gammeldags VGA-monitor, og så er der mus og tastatur engang, og det med de gamle PS2-typer.